Hej, jeg hedder Jesper Rotve Jensen. Jeg er 27 år gammel. Jeg kommer fra Odense, og jeg stiller op til hovedbestyrelsen. Når jeg kommer ind i hovedbestyrelsen, så vil jeg fokusere på, at vi skal have flere unge mennesker ind i kræftens bekæmpelse, fordi de har masser af energi og masser af drive, som vi har brug for i kræftens bekæmpelse. Dernæst så synes jeg, at vi skal fokusere på at støtte lokalforeninger i højere grad, både i forhold til at strukturere deres arbejde, men også i forhold til at udføre deres arbejde. PT der ser jeg det problem, at vi sidder i nogle bestyrelser, og vi sidder med en hel række af opgaver, hvor vi ikke rigtig kan varetage dem alle sammen, så derfor mener jeg, at vi skal rekruttere flere herunder, særligt unge, til at varetage de her opgaver. Sidst men ikke mindst, så mener jeg, at vi skal fokusere mere på dialogen til de etniske minoriteter, fordi det er en overset befolkningsgruppe lige nu. Som jeg allerede ved, så arbejder vi hos Kræftens Bekæmpelse for, at flere overlever kræft, at færre får kræft, og at flere lever et bedre liv efter kræft. Det er derfor vigtigt, at vi frem mod år 2020 arbejder på at nå alle målgrupper. Det er desværre kun under 3% af antallet af personer, der benytter Kræftens Bekæmpelses tilbud, som er af en anden etnisk baggrund end dansk. Den her mærkesag omkring at have mere fokus på personer med anden etnisk baggrund end dansk, den betyder meget for mig, fordi jeg på grund af personlige oplevelser omkring et kræftforløb, min mor var i, virkelig kunne mærke, hvordan det her med at have en tæt tilknytning til Kræftens Bekæmpelse var vigtigt. Vi fik stillet en rådgiver til rådighed, min far, min bror og jeg, hvor vi ligesom kunne snakke om, hvordan det var at bryde det her tabu, og hvordan vi kunne snakke med min mor om sygdommen og om døden, som vi vidste indtraf til sidst i forløbet. Og den mulighed, den brænder jeg simpelthen for, at personer med anden etnisk baggrund end dansk også skal have lov at have.